Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV, hvor vi i dag har besøg af Krammeris, tre fra Krammeris. Og hvad er dit navn? Jeg hedder Mikkel. Og hvad er dit navn? Mit navn er Buster Krammer. Og hvad er dit navn? Frederik Søgaard. Og hvorfor har I valgt at gerne vil lave sådan en sund is? Jamen det har vi, fordi at, vi synes, at der manglede et sundt alternativ, som samtidig smagte godt. Og det mener vi så, vi har skabt. Ja. Hvordan kan det være, at det lige skulle være sådan en chokoladesmag? Nå, men altså, det er jo den her version, der lige har chokoladesmagen. Men altså, grunden til, at vi lavede en chokoladesmag i år, det var faktisk fordi, at sidste år, da vi havde en anden is, som var lidt anderledes end den her, der var chokoladen den, der solgte bedst. Så vi ville også prøve at lave en chokolade i den her version her. Og den har netop lige kørt et par kampagne i Coops butikker, og den var folk rigtig glade for. Ja. Så den synes vi, du skulle smage i dag. Ja. Hvor mange is har I sådan lavet ud for smag og sådan noget? Ud fra den her type is, der har vi lige nu 5, tror jeg. Og så havde vi vores gamle proteinis. Der har vi også omkring 4-5 forskellige varianter. Men vi udvikler hele tiden, så der kommer nye på pipelinen hele tiden, ja. Ja, og vi tager gerne mod forslag. Vi tager altid mod forslag til nye varianter. Ja. Er der kommet nogle forslag? Ja, det altså, jeg tror også, der er kommet mere end, hvad vi ved, hvad vi skal gøre af. Men altså, det er et luksusproblem, vil jeg sige i hvert fald. Vi får rigtig mange henvendelser fra folk, som der for eksempel leder efter chokoladeisen, fordi den lige har været på kampagne, og den er meget populær. Og når de skriver til os, så spørger vi i samme omgang, om de ikke har forslag til noget andet, vi også kunne lave. Ja. Så altså, hvis jeg skal nævne nogle varianter, som der er blevet foreslaget, så er det blandt andet cheesecake og pistache, og rigtig meget med marcipan har vi også fået foreslået. Vanilje har vi også nogen i pipeline med nu her. Ja. Så det er lidt af hvert. Men hvorfor en sund is, og ikke bare sådan en almindelig is? Jamen det var fordi, vi elsker jo is, alle tre. Okay. Og da vi startede, så var det jo sådan, vi kunne rigtig godt lide de her Ben & Jerry's is her. Og vi spiste så mange af de her Ben & Jerry's is, og det satte sig jo på siden. Det var jo ikke rigtig noget at gøre ved det. Ja. Så vi kunne godt tænke os at lave en Ben & Jerry's version, hvor man både fik noget, altså hvad skal man sige, noget kroppen havde kunne arbejde lidt med, så du fik nogle proteiner, og så samtidig det smagte godt. Så derfor kom vi egentlig frem til at lave en sukker, en uden tilsat sukker Ben & Jerry's kopi, kan man, hvis man vil. Ja. Og der har vi jo så lavet en, hvor vi ligger på omkring de her 350 kalorier per bøtte is, hvor Ben & Jerry's de ligger på mellem 1000 og 1200. Så du kan jo faktisk spise en 3-4 stykker af dem her, hver gang du spiser en Ben & Jerry's. Ja. Så det var det, der var planen. Så kan du spise 2 i stedet for en. Ja. Og hvad laver I sådan i jeres fritid? Er det også sådan meget med is og sådan noget? Altså jeg har studeret økonomi, så det er den vej, jeg sådan normalt kører lidt, og jeg har lidt med aktier derhjemme. Men ellers så spiller meget computer faktisk også, og slapper lidt af det. Så. Og lige kommet World of Warcraft, det nye. Ja. Han har været in-game 12 timer om dagen. Altså. Ja. det er skamfuldt. Så jeg har ikke set ham de sidste par uger. Men, Altså jeg vil sige, vi spiser meget is. Altså, vi spiser exceptionelt meget is. Og jeg vil sige, altså, vi har lige haft en down-periode, men vi har da også trænet alle sammen. Og det var jo det, som der egentlig fik os til at starte den her is også. Altså, at vi gik op i træning, og vi kom hjem fra træning, og så tænkte vi, at vi skal have noget sundt, men det må også gerne smage godt. Så var det jo så egentlig også sådan, fordi mig og Mikkel, vi gik på skole sammen, vi gik i klasse sammen, ja. Og vi havde mulighed for at gå i praktik i egen virksomhed. Så der aftalte vi sådan ligesom, at hvornår får vi muligheden for at få betalt SU i et skoleforløb, og få lov til at starte sin egen virksomhed, og få en masse, hvad skal man sige, ja, erfaring og få folk. Altså, vi fik utrolig meget hjælp, fordi vi var studerende, så der var rigtig mange, der rigtig gerne ville bidrage til os og vores idé, uden at vi ligesom skulle betale dem for det, fordi de synes, det var cool, når man var ung. Og der kan man godt mærke, at nu er det lidt anderledes, når vi ligesom er kommet ud på den anden side, og det er begyndt at køre, og vi har en rigtig virksomhed. Ja. Så men altså, vi vil klart anbefale folk, der studerer og prøver at starte noget, for det tager nogle år. Vi er jo først ved at være sådan rigtig i gang nu. Det tager lige 3-4 år, før man er etableret, så vil man sige, og får lidt ned på bankbogen. Så. Ja. Det er hårdt, men forhåbentlig så lykkes det. Ja. Så, lige præcis. Samtidig, så det er godt nok. Men hvorfor lige is, og ikke for eksempel computer eller sådan noget?
Den kan jeg godt tage. Jamen, det er fordi, at da vi startede, så havde vi, vi havde ligesom en tanke om, at vi gerne ville lave et proteinprodukt. Mm. Fordi protein var simpelthen så hot, da vi startede i 2016-2015. Ja. Og der var rigtig meget af det protein, som der var tilgængeligt på markedet, det var valleprotein. Altså stort set alt det protein, vi kunne få i dag, det er jo valleprotein. Ja. Kommer fra mælk og ost. Og så var vores tankegang egentlig, at mælk eller is er lavet på mælk, og den protein, som der er tilgængelig, den er valleprotein, den må være billig. Ja. Og de to ting, de er lavet på det samme, så derfor så må det egentlig mixe godt sammen. Så det var så faktisk vores grundtanken for, hvorfor vi valgte lige præcis is. Og da vi startede, så som sagt, altså vi har jo læst noget, der ikke har noget som helst at gøre med mejeri eller is. Så da vi startede, så tog vi faktisk bare ud, så ringede vi bare til mejerierne og spurgte, om vi må komme ud og se, hvordan de lavede is. Fordi vi vidste ikke, hvordan de lavede is. Og så var det først, da vi havde været ude og se, hvordan de lavede isen, at vi besluttede, at det var faktisk meget let bare lige at proppe noget proteinpulver i mixet, inden det frøs, og så havde du en proteinis egentlig. Så det var sådan set hele grundtanken bag, at vi lavede en is. Skal det lige siges, vi mødte en mega sød mand nede i Risskov, der har sådan en kæde, der hedder Okkels Is. Ja. Og vi kom til ham og spurgte, om han ville lære os at lave is, og frem og tilbage, og han grinte, som han bare er, og så gav han os nøglen til hans isbar, og så sagde han, I kan bare lunde den om natten, når jeg ikke er her. Så hvis det ikke havde været for ham, altså, så havde vi sgu aldrig stået her i dag. Han hjalp os i gang, og vi kunne bare låne hans maskiner til, og det var ret dyre maskiner, og han var bare sådan, han kunne se sig selv i os, så det ville han gerne støtte op om. Altså, det var vel også ham, der lærte os at lave is. Ja, det var det. Altså. Så ham er vi taknemmelige for i dag. Altså, det var, ja. Ham snakker vi stadig med i dag også. Altså, når vi skal teste nogle ting, så gør vi det stadig ude ved ham. Men da vi startede, som Buster siger, ja, så stod vi simpelthen om natten og lavede is, og så gik vi i skole om dagen. Ja. Og så havde vi sådan fem forskellige butikker her i Aarhus, som vi solgte isen til. Og så kørte vi ud med isen til dem. Og jeg tror, at det var første gang, vi stod hele natten og lavede is. Vi har stået hele natten i 6 timer og lavet is. Og så havde vi kørt ud med dem, og så gik deres fryser tør for strøm eller et eller andet. Ja. Så alle de is, vi har stået hele natten og lavet, de smeltede simpelthen. Så vi blev nødt til at stå natten efter os og lave ny is til dem igen. Og sådan. Det var en hård kamp i starten, vil jeg sige. Men det var fedt. Ja. Skal vi prøve at smage den? Ja, men jeg tænker, at jamen, så vil jeg egentlig bare sige, at her til sidst, jeg synes egentlig, vi skal smage på den. Jeg har faktisk ikke smagt den. Den her. Ej, jeg tror, den er okay nu. Det er noget, jeg ved, ja. Men det der ligesom er udfordring, også det der med, at vi skal lave nye smage, det er jo det der med, at det er uden tilsat sukker. Så vi kan jo ikke bare købe cookie dough og putte ned i og sådan noget. Det skal jo lave sådan. Vi skal lave sådan en ny opskrift, fordi der ikke må være sukker i. Yeah. Altså, når man skal lave en Ben & Jerry's cookie dough, så er det jo ikke sværere, end at du bare ringer ned til bageren og spørger, må jeg få noget cookie dough? Altså, yeah. Det er så simpelt, men det kan vi bare ikke. Nej. Fordi der er ikke nogen, der laver det der, uden tilsat sukker der. Så vi har faktisk stået i år, ikke? Der har vi stået selv til vores cookie-version. Der er også nogle cookie-stykker i. Yeah. Der, i starten troede vi bare, at vi kunne få sådan nogle Oreos uden tilsat sukker, som ligesom bare gået i stykker, ikke? Som vi kunne putte ned i. Og det havde de sagt, det kunne vi godt, så sagde vores leverandør, ej, der er kommet nye regler. I kan kun bestille 10 ton ad gangen. Så har vi sådan, hvad snakker du om, så skal vi jo lave 500.000 is af hver smag. Det er alt for meget, det kan vi ikke. Og så har vi simpelthen selv stået håndhakket i de der cookies. Så leger vi et køkken, som fødevaregodkendt køkken, og så køber vi sådan nogle store brædepander, og så kommer der 400 kilo cookies, og så står vi bare 10 mennesker inde igen og hakker cookies. Og det har vi gjort mange gange over efterhånden i år. Så det skal vi have fundet en løsning på os. Sådan er det, der ikke er vores, ja. Altså det er sådan, vi står med knive, sådan at altså, hvis man bare har vabler op igennem fingrene. Ja. Jamen lad os prøve. Og så er det chokoladestykker i den, og vandt det klæder også. Jeg synes godt, man kan fornemme, at den er lidt mere tør end andre. Men det er ikke fordi, at den er blevet mere tør, end hvad den var i starten. Og man skal jo hele tiden. Selvfølgelig skal man sammenligne med andre is, det er klart. Mm. Og vi håber og føler, at den er kommet hen og er blevet lige så god som andre is. Men der er jo selvfølgelig lidt forskel på det, det er klart. Ja. Du får så også 20 gram protein, når du spiser sådan en, hvis du spiser sådan noget der. Ja. Men jeg kan også smage de der cookies, eller chokoladestykker. Ja, chokoladestykker. Ja. Så det, man skal sammenligne med, det er jo noget andre is uden tilsat sukker. Så det kunne være sådan noget som Easy's produkter, og hvad har været der, sådan noget barblads og sådan lidt. Ja. Så det er ikke den normale gelato-is, du skal sammenligne med. Det har jo meget mere flødesmag. Det er jo mælkeis med uden tilsat sukker. Ja. Så det skal også gerne gå konkurrere med det her. Det skal også. Hvad siger du til det, Martin? Er den god? Det synes jeg, den er. Den smager godt. Den kunne du godt anbefale. Det er sådan en
sommeraften, hvor man ikke vil tage for meget på. Ja. Nej, det er sgu godt. Det er jeg glad for. Jamen, så bare her til sidst. Altså, jeg synes, den smagte godt, og jeg håber, at I får solgt. Det håber vi også. Lidt flere. Vi regner med at komme nogle flere steder til næste år. Kan vi godt allerede afsløre nu. Så ikke kun Fakta Superbrugsen og Kvickly og Irma. Ej. Og Dagligbrugsen. Også nogle flere steder. Vi kan følge med på Facebook, så ja, der skal vi nok offentliggøre det næste år. Det skal vi nok. Fedt. Og så tak, fordi I kom. Så. Selv tak. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.